dagen efter Ironman Hawaii. Inden jeg afleverede cyklen ned i skiftezonen, der lavede jeg en lille kort video. I den video fortalte jeg blandt andet, at jeg ved at køre på en cykel, som den cykel, jeg står med her, sat op, som man kan se her, forventer, at vi kunne køre omkring 38 snit på en vindstille dag. Man kan sige, sådan gik det ikke helt, og det er så forskellige årsager til. Jeg endte med at køre 37,4, men det var absolut heller ikke vindstille i går. Vindforholdene på ruten var nok et eller andet sted sammenlignelige med det, som vi oplevede på ruten derude sidste år. Det vil sige, at der var sidevind oppe ved Harvey, der var en del modvind hjemme fra Kawahae. Og jeg mener, at forholdene kan sammenlignes. De er jo ikke identiske, men de kan sammenlignes. Det, som jeg synes, der er værd at bemærke, det er, at jeg faktisk i år kører 4 minutter hurtigere, end jeg gjorde sidste år på cykel. Og det gør jeg oven i købet med 25 watt mindre, end jeg gjorde sidste år. Det i sig selv mener jeg taler for, at cyklen her har været mere aerodynamisk end den cykel, jeg cyklede på sidste år, set som en komplet enhed. Og det var selvom jeg sidste år rent faktisk kørte på en aerodynamisk ramme. Jeg kørte med højprofilfelt både foran og bagpå. Jeg havde også en aerodynamisk flaske på. Hvad er det så egentlig, der gør forskel? Jamen en af de store forskelle er selvfølgelig, at rammen, jeg står med her, er mere aerodynamisk end den ramme, jeg kørte med sidste år. Plus at selve sadelvinklen gør, at jeg kan komme til at ligge på en optimal måde på cyklen, som igen er med til at minimere mit frontareal og dermed også min aerodynamiske procent. Så det var i princippet hovedbudskabet, og jeg er glad for at stå her bagefter og kan sige, at noget af det, som jeg talte om inden konkurrencen, rent faktisk også kunne udføres i konkurrencen.